klippe af. Det gav en smule ubehag, for hans kærlighed havde typen B. Hvad skal der ske? Det var en dejlig aften på en landevej. De sagde, skat, jeg elsker dig. De holdt i hånd og fløjtede lyst, men så blev der tyst. Ja, de var ude for en katastrofe. Hans kærlighed og jeg forrådte og gyndte han begyndte at bande, for det kunne ikke blande hans blod til mage, det blev en klumpet lag. Ja, nu var det slut, antistofferne sejrede. Det endte i et brag, der var ikke de rigtige krav.